Hej, vi er SafeExit. Vi har eksisteret siden 1998, og vi ligger i Glostrup. En af vores specialer er EX-elmateriel, det vil sige til ATEX-områder, hvor der er fare for eksplosioner. EX-materiel er også LED-loftbelysning. Det er lygter og lamper. Det er stikdåser. Det er samledåser. Det er stopkontakt for skruninger i alle størrelser, i stål og i kunststof. Så har vi selvfølgelig bokse og kasser og dåser, som leveres i kunststof og i stål. Et andet af vores specialer er infrastruktur. Vi leverer sikkerhedsbelysning og flugtvejsarmaturer, har blandt andet leveret til Københavns Metro, hvor belysningen, som viser, hvad vej vi skal gå, og skiltningen viser, hvor man skal gå hen i en kritisk situation. Det er alt sammen med til at gøre folk mere trygge. På SafeExit leverer vi hele pakken. Flugtvejsskiltning til skoler, hospitaler, store indkøbscentre, hvor der er krav om, at mennesker skal komme hurtigt ud af en bygning i en kritisk situation. Hvad skal du gøre? Du kontakter SafeExit. Gå ind på vores hjemmeside, safeexit.dk, hvor vi også meget gerne rådgiver og hjælper med projektering på større projekter. Ring til os. Vi er klar til at hjælpe jer.